skal du snakke for helvede? Sig det. Spørg mig om noget. Hvad skal jeg spørge om noget? Jeg skal så godt være på det der. Sig noget, Asiat. Hvad er du drejer, når man gør sådan noget? For at trykke på den røde knap. Nej. Så bliver det sort-hvid. Sådan en speciel effekt. Nej, så slukker den. Jeg har trykket på den inden, så blinker den sådan rød herovre i den side. Nej, jeg skal ikke. Jo, linsen skal. Her ser vi en ung mand, der skal til prøve om lidt. Steffen har lige været til prøve, og vi er lidt spændt på at høre, hvordan det er gået. Hvilken karakter han får, så skal Steffen heller have sin karakter. Og vi er spændt på, hvordan det går. 12. Det var flot, Steffen. Tillykke med det. Meget velbetjent. Sådan. Det var flot. Det er jeg fik 4. Det var godt. Tillykke med det.